Som I kan se, at det er en form for massemidtpunkten, hvor stor er den større vektor fra 0 punkter til der, hvor massemidtpunkten befinder sig på en genstand. Og hvis vi sætter den ind i et koordinatsystem, så har vi sådan en her. Og vores genstand vil være fra 0 punkter til et sted herovre, hvor jeg vil kalde den for A og B. Og det store M er den samlede masse fra A til B. Det her stykke, det må være en stor M. Og N er de små stykker, hvor det blev delt op af genstanden. Og vi har valgt at dele A og B op i 2. Det vil sige, at N må være 2. Og MI er den internale masse fra A til C stykker og fra C til B stykker. Og R, det er så en stedvektor for de enkelte stykker. Og den måde vi finder frem til det store R er, at vi deler det op i flere forskellige RI, altså stedvektorer for de små R. Fra A til midten af C må være R1, og fra A til midten af C og B må være R2. Ja, og så sætter vi ind i formen, hvor vi ser, at 1 over for den samlede masse gange med summen af massen af det stykke, gange med stedvektorer fra A til midten af C. Ja, nu at vi har forstået den her formel, nu kan vi beregne den teoretiske massemidtpunkt for vores kost ud fra vores målinger. Og hvis jeg tegner min kost, så kender vi stangens længde, og vi kender også kosthovedets længde, og stangens masse og kosthovedets masse. Og derudfra kan vi bare beregne det. Det første jeg skal finde er R1. Stedvektor R1, som er afstanden til midten af stangen. Og det er 147,5 cm divideret med 2. Og det skal i gang med stangens masse, som er M1. Og det er 603,3 gram. Og så skal jeg finde midten for kosthovedet og tegne stedvektoren R2, som er fra nulpunktet til midten i kosthovedet. Og det er nemlig stangens længde, som er 147,5 cm plus længden til midten af kosthovedet, som er kosthovedets længde 14 cm divideret med 2. Det sætter jeg et parentes, for det skal i gang med kosthovedets masse, som er
Det er nemlig 313,3 gram. Og det er selvfølgelig 1 cm. Det her skal jeg bare dividere med hele kostens masse, som er 916,6 gram. Det giver 101,35 cm. Det er stedvektoren her. Så vi har beregnet, at massemidtpunktet ligger nogenlunde her, hvor der 101,4 cm. Jeg vil nu snakke om vores fejlkilder, altså hvilke fejlkilder vi har haft i vores forsøg, og hvor jeg så vil runde af med vores konklusion. En af de store fejlkilder er nok vores mangel på udstyr, fordi at manglen på udstyr er skyldig, at vi ikke har fået de mest præcise resultater. Et eksempel på at vi ikke har fået de præcise resultater er nok der, hvor vi ikke kunne måle stolen, da vi viste, at vi kunne lade stolen stå sådan skævt i 1,5 sekund. Og vi kunne ikke måle vægten på stolen, og det kunne vi ikke, fordi at vægtene, som vi bruger i fysiklokalerne, kun kan veje op til 5 kilo, eller måle op til 5 kilo, og stolen vejer mere end 5 kilo. Og en anden fejlkilde er nok coladåsen, for som I kan se her, så er der en skrueforbinding mellem selve cola-bunden og coladåsen, som så hjælper os med at holde coladåsen skævt, eller som holder den stille, sådan, så vi tror, at vi har fundet massemidtpunktet. Ja. Og vi har faktisk ikke fundet den præcise massemidtpunkt, fordi at den her skrueforbinding ligesom har hjulpet os lidt. En anden fejlkilde kunne være målingen af kosten, fordi vi havde vi ikke de rigtige udstyr, og det har ligesom ført til, at vi ikke har målt sådan helt præcist. Og det fører så til, at vi ikke bruger de rigtige tal i beregningerne, og vi så ender med de forkerte resultater, eller ikke helt præcise resultater. Så igen så er vores mangel på udstyr skyldig, at vi ikke ender med de rigtige eller helt præcise resultater. En anden fejlkilde kunne være, endnu en fejlkilde ved kosteforsøget, kunne være, at selve kosten og kostestangen, de skal skrues fast. Men for at de skal kunne blive skruet fast, så er der sådan en lille ting, som skal ind i kosten. Og den lille ting har ligesom været skyld i, at vi ikke sådan rigtig kunne finde de rigtige beregninger. Så vi antog bare, at den ikke er der. Så kosten og den her del af kosten, den var der ikke. For på den måde ville vi have lettere ved at finde resultater, ellers ville det blive meget svært. Så det er nemlig også en fejlkilde. Vi har i vores forsøg eksperimenteret med en coladåse og en stol, hvor vi sådan praktisk har fundet massemidtpunktet. Og vi har også eksperimenteret med en kost, både eksperimenteret praktisk og beregnet den teoretiske massemidtpunkt. Og vi er kommet frem til, at ud fra forsøget, der er vi kommet frem til, at kostens massemidtpunkt ligger 108 cm fra kostens ende. Og sådan rent teoretisk, der har vi beregnet os frem til, at kostens massemidtpunkt ligger 101,4 cm fra kostens ende. Og grund til, at vi ikke har fået det samme som det praktiske, er nok som højst sandsynligt på grund af de fejlkilder, som jeg nævnte tidligere. Og procentafvigelsen er på 0,061%, hvilket sådan viser, hvor tæt på vi egentlig var. Så vi kan sådan alt i alt konkludere, at det var et vellykket forsøg med fine resultater.